Ja, se, da.
Tun. Erde! Tiefe! Hoppe! Det kan jeg se herfra. Nej, det skal være mere gejlighed. Nej, det er bare, der skal stå. Hvad? Oks! Den blå, den har Michelin-mand på. Den kommer på i det op, der er helt gejlighed. Morten Andersen kommer, mand! Hvor er det fedt? Hvad? Andersen! Der bliver mislinger på, det kan jeg også se herfra nu. Kom en gul derovre. Tag den her. Frederik kommer måske igen, tror jeg. Thank you.
10 lastbiler her. Ej, men min hånd, den er ved at dø. Får I lige at stille? Christian, den kommer sgu igen. Ha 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 ha.
Fedt. Thank you.
Pond, yeah.
For satan, min øre.
der, Lars. Det er godt, det her. Jeg kan indbygge et horn. Thank you.